Roskilde har haft en central placering i nogle af de mest markante udviklinger, der har foregået i dansk historie. Ikke mindst, da riget bliver dannet i 900-tallet, men også da vi jo mister store dele af riget med Roskildefreden i 1658, hvor svenskerne løber med det sydlige Sverige. Roskildefreden underskrives i Domkirken og får altså navn efter byen her. Men vi får så også en helt afgørende position i udformningen af det danske demokrati i 1800-tallet. Og det kommer til at foregå i bygningen her, det kongelige palæ i Roskilde, som er bygget i 1733 af kong Christian den 6. Men 100 år efter, i 1835, indretter man en del af palæet til den første stænderforsamling, østifternes stænderforsamling, som kommer til at foregå i lokalerne oppe på første sal heroppe. Der sidder man fra 1835 frem til 1849 og udformer de bestemmelser og tænker de tanker, som bliver grundlæggende for demokratiets indførelse i Danmark. Og selvfølgelig er de her stænderforsamlinger, hvor enevoldskongen beder de danske stænder om at rådgive sig omkring udviklingen af det danske samfund, påvirket af det, der kommer til at foregå ud omkring Europa i form af revolutionerne i Paris og de folkelige opstande. Og det er altså det, der leder frem til, at vi i 1849 får en grundlov i Danmark, som indfører demokratiet.